Hvad er vi nu gang i? Det skal jeg fortælle jer. Jeg sidder her blandt noget lækker champagne og noget andet. Og det er det andet, der er lidt spændende. Jeg elsker champagne. Ingen hemmelighed. Jeg er helt vild med champagne. Så jeg kunne også godt have lyst til at drikke alle dem der. På den anden side, der står noget kamang. Det har jeg også lyst til at drikke. Og det er måske også derfor, at den ene prop mangler. Hvis nu jeg har råd til at købe en flaske, så gør jeg det. Har jeg råd til at købe tre flasker, så gør jeg hellere det. Her har jeg med større sandsynlighed råd til at købe tre flasker. Og jeg måske herover har råd til at købe en. Jeg har lavet sådan en kasse. En kamang smag i kasse. Så kan I smage, hvad det er for noget. Så vil du opleve en verden, der åbner sig. Hvor du tænker, hvorfor har jeg da aldrig drukket kamang fra Vøvombal før? Jeg bytter lige den her med en med prop på. Så har jeg lavet en kremangkasse, hvor du får to ice rosé, to grand cuvée. Her har vi lidt sødme, her har vi lidt sødme og så i rosé-version. Her har vi den mere friske i det, den vi kalder bryt, eller brut, kald den hvad du vil, B-R-U-T, det er det, der står her på. Dem derovre er der rigtig mange af jer, der kender. Dem her er der ikke så mange, der kender. Og det er egentlig noget tilsvarende, bare at lave i området, der hedder Bourgogne. Det er naboen til champagne. Så vi må ikke hedde champagne, så kalder vi det kremang. Det er lavet på samme måde som champagne, og det smager her godt. Ja, det gør det.